Vi står her med Magnus fra Bakkegårdsskolen, som sendte Buding Skole ud efter straffespark. Magnus, hvad var det for en kamp, vi spillede i dag? Det var en meget intens kamp. Vi starter med, at da vi lukker mål ind efter et minut, og så rører vi lidt ned, så får vi holdet op igen, og vi scorer 10 minutter kvarter inden pausen. Så får vi lige snakket tingene ud i pausen, og vi kommer ind, og vi spiller faktisk fint. Så scorer vi efter et eller to minutter. Så laver vi et dumt frispark i slutningen af kampen, og de får sendt bolden ind, og så får de scoret. Ja. Og så går vi i straffe, og så scorer vi på alle vores, og de brænder den sidste. Ja. Hvis det nu er I gået videre, hvad kunne der blive bedre på jeres hold? Jamen, jeg synes, vi skal blive bedre til at lytte på hinanden. Og for eksempel, altså, vi siger faktisk meget, meget gode ting til hinanden, men det er ligesom, vi ikke hører på hinanden. Bare spiller vores eget spil. Yes. Men du skal have tak og så held og lykke. Jo, tak.